Vores tema har vi valgt at kalde Uglen i hulen. Kaspers hverdag i specialklassen S4 foregår primært på sin plads i hjørnet af klassen, afskærmet fra resten af klassen. Dette kontor bliver tit omtalt som hulen. Kasper er diagnosticeret med GUA, andre gennemgribende udviklingsforstyrrelser. Kriterierne for GUA er ikke entydige, men i Kaspers tilfælde er der elementer af autisme, angst, ADHD og OCD. GUA er biologisk betinget, men udviklingen af sygdommen påvirkes også af miljøet. Børn med GUA har svært ved at bevare sociale relationer, men besidder som regel flere sociale kompetencer, end man ser under autisme-spektrumforstyrrelser. Unge med GUA oplever ofte angst og følelsesmæssigt kaos, og er derfor ofte hyperfølsomme over for både indre og ydre påvirkninger. At forberede Kasper på ændringer i hverdagen er meget vigtigt. Pludselige ændringer i det planlagte kan gøre ham rigid og handlingslammet. Hverdagen er i perioder præget af rituelle handlinger som at vaske hænder. Hans angst kan komme til udtryk i, når han hører glas, der smadrer. Lyden får ham til at føle, at han synker glasskår. Inden mit første møde med klassen mødtes jeg med deres klasselærer, som fortalte mig om nogle af de udfordringer, klassen og de enkelte elever var i. Jeg fik at vide, at det var normalt, at jeg som praktikant eller vikar ikke ville blive accepteret af Kasper, hvilket sandsynligvis ville udmønte sig i en afvisning af mig ved vores første møde. Vi gik ned mod klassen, da det ringede, og den første, der mødte os uden for klassen, var Kasper. Læreren, Tina, introducerede os for hinanden, men Kasper kiggede direkte på Tina og sagde, at han var meget irriteret over, at fysiktimerne tidligere på dagen var blevet aflyst. Hun kigger ham i øjnene og nikker, mens hun fortæller ham, at der kommer flere fysiktimer i næste uge, og går derefter med ham ind i klassen. Inde i klassen går Kasper over mod det ene hjørne, som er indrettet som et lille kontor adskilt fra resten af klassen. Han går ind bag de flytbare vægge og siger højt, at det burde give fængselsstraf at aflyse fysiktimer i folkeskolen. Der er ikke nogen, der responderer på Kaspers frustration. Tina beder alle eleverne sætte sig ved deres fælles mødebord i midten af rummet, dog uden at henvende sig til Kasper mere end en enkelt gang, da han afviser at komme frem fra sin hule, som Tina kalder hans hjørne. Jeg bliver bedt om at fortælle lidt om mig selv, og mens jeg fortæller, kan jeg se, at Kasper kigger frem med sit ene øje fra hjørnet. De 2 gange, jeg får øjenkontakt med ham, gemmer han hovedet, men jeg aner ud af øjenkrogen, at han kigger med, når jeg ikke ser direkte på ham. Senere i timen skal jeg overvære at holde en del matematik, og jeg tager plads i midten af klassen ved mødebordet. Jeg har indtaget Kaspers plads ved midterbordet, da han sidder og arbejder inde bag sin skærmvæg. Han går ud af klassen og finder Tina, som tager fat i mig og fortæller mig, at Kasper har prikket hende på skulderen og sagt, det sidder på min plads. Hun bad mig lige sætte mig på en stol ved siden af og forklarede mig med et smil på læben, at for bare et år siden var hele dagen ødelagt for hele klassen, hvis det var sket, så der er sket meget med Kasper i mellemtiden. Yderligere fortæller Tina, at Kasper ikke vil have andre ind i sine områder, altså sit hjørne og på sin bestemte plads ved midterbordet. Tina, som ikke er specialpædagogisk uddannet, og den tilknyttede pædagog James, har fulgt Kasper og klassen siden de var helt små skolebørn. Tina har været Kaspers primære kontaktperson de første år, men for 2 år siden byttede James og Tina, så nu figurerer Tina mere på sidelinjen og har overladt den primære kontakt til James. Hun oplever det som en positiv ændring for Kasper. Da Kasper er meget stærk fagligt, laver Tina et separat undervisningsforløb til ham, da de andre elever i klassen er på et betydeligt lavere fagligt niveau. Hans høje faglige niveau gør, at han indgår i en normalklasse i 10 undervisningstimer om ugen. I vores observation har vi fået øje på 3 brud på Kaspers hverdag. Fysik-kemi i normalklassen er aflyst fra morgenstunden. Praktikanten er på besøg, og Kasper skal forholde sig til en fremmed. Praktikanten sætter sig på Kaspers plads, uvidende om, at det strider imod Kaspers egne regler. De 3 ting, vi har øje for, er med til at gøre Kaspers dag uforudsigelig og uoverskuelig. Han reagerer, fordi hans behov for forudsigelighed bliver brudt. Første gang, da fysiktimen i normalklassen aflyses fra morgenstunden, dernæst, at praktikanten ankommer, og til sidst, da hans plads bliver taget. Reaktionen kommer til udtryk som en resignation fra fællesskabet. At han bliver bag afskærmningen kan styrke hans overblik og hjælper ham til at kontrollere, hvilke indtryk han får. Hans adfærd inviterer til, at dem omkring ham skal forstå hans behov for en forudsigelig skoledag.
At det er en praktikant, som kommer og sætter sig på hans plads, kan måske afføde nogle tanker og forestillinger om, at lignende situationer vil opstå og allerede nu vil stresse ham. Hans frustration over den aflyste fysiktime kan skyldes, at han har glædet sig til at have fysik, men er måske også et udtryk for, at han gerne vil se sig selv i en normalklasse. Det paradoksale er, at han kan indgå i en normalklasse i 10 timer ugentligt, samtidig med, at der tages enormt meget hensyn til ham i specialklassen. Eventuelle tiltag i støtte af Kaspers skolegang både fagligt og socialt kan være: et personligt dagspiktogram. Kaspers nuværende og eneste skema er et fælles skema for hele klassen, som bliver revideret om fredagen i fællesskab. Et personligt dagspiktogram kunne støtte Kasper i de ændringer, der måtte forekomme i den daglige skolegang, både i specialklassen og i normalklassen. Flere timer i normalklassen. Da Kasper udtrykker en motivation for at indgå i fysiktimerne i normalklassen, kunne man forsøge sig med flere timer heri. Gennem faglig stimulering og støtte kan lysten måske øges til at indgå i det sociale fællesskab også. Et øget teamsamarbejde på tværs af special- og almenklasserne med fokus på at øge Kaspers sociale kompetencer vil i denne sammenhæng være et foretræk. Et alternativ til vores praksisorienterede tiltag i specialklassen kunne være, at hele opfattelsen og tilgangen til Kasper ændres. I stedet for at Kasper oplever at være på besøg i normalklassen i fysik, skal fortællingen ændres til, at Kasper hører hjemme i normalklassen og er på besøg i specialklassen.